I dag der har vi Thomas Pasval på besøg, og han har lavet mad til mig masser af gange, uden at vide det. Og du har forberedt nogle forårsting. Ja, der er jo asparges i øjeblikket, der er torsk. Er altid godt, altså sådan hvid fisk på den gode side, ikke for fed, med nye løg, noget lime, noget smør. Jamen, jeg tænker, at det kan blive en succes faktisk. Har du nogen idé om, hvordan vil du lave asparges? Ja, men altså, det, jeg godt kan lide med asparges, det er jo det der med, at først at få dem kogt, ligesom man gerne vil have. Med det her, jeg begynder at koge tingene ved 95 grader, altså, så bunden står på det. Det er jo ikke sous vide, fordi det er ikke pakket i plastik og ikke sådan, men det gør det der med, at man beholder næsten alle grøntsager, de bliver al dente på den måde. Og det er den ensartet på den måde der. Ja. Og det vil sige, det er faktisk noget af det aller vigtigste, når man arbejder med de her råvarer. Ja, men hvis du sætter vand over, så begynder jeg lige at skrælle aspargesne. Og det er den klassiske, når man skræller asparges, så skræller man jo fra hoved mod hale. Og det er selvfølgelig for at undgå, at det her smukke aspargeshoved, det kommer til at gå til sådan i stykker, hvor man får skrællet det væk. For det er jo egentlig det, man kan man sige, betaler allermest for. Det er jo egentlig hovedet af aspargesen der. Vil du have den på 100 eller 103, eller skal den simre, eller vil du have den ned på 95? Eller? Ned på 95, altså måske lige få den op, og så kan vi sætte den ned, når den lige har været oppe. Og... Jeg starter den bare på 120, det er nok til at få den i kog. Ja. Man siger, det går jo sådan rimelig pænt hurtigt med det der. Det er dejligt, jamen, det er jo det, når man starter det på P, og så stopper den selv. Det er sådan ligesom cruise control på bilen. Vi putter en lille smule smør i. Hvor meget salt bruger du? Jeg bruger... Det var cirka en spiseskæl eller sådan noget. Det er det, man skal til at sige, ja. Det begynder allerede at ligne mad. Ja, det går hurtigt her. Og vi kan roligt komme låg på, fordi det koger ikke over. Nej. Hvad er så din erfaring, når jeg nu gerne bagefter her vil have dem stegt? Jeg er sådan stor inde ved mig selv inde på restaurant. Jeg har også induktion og alle de her ting, men jeg har jo ikke sådan noget, der sådan 100% kan styre temperaturen. Jeg arbejder mig jo lidt fremad på at finde frem til, hvad er den rigtige temperatur. Og jeg starter jo selvfølgelig altid mine asparges i smør, når jeg starter op igen. Altså, jeg har lavet forsøg med at lave ghee. Ja. Og omkring 160, der får man den der karamelliserede gyldne smag, og 175 kan man gå op til. Så det er jo lidt afhængigt af, hvor mørkt du vil have aspargesene, kan man sige. Ja. Under 150, der smelter smør stort set bare. Der smelter det bare, ja. Og det er jo det, man ikke vil. Man vil ikke bare have, den skal koges i smør, fordi nu har vi jo egentlig fortilberedt den. Ja. Vi har fjernet den hårdheden på aspargesen, men nu vil vi egentlig bare gerne have den, sådan skal blive gylden, kan man sige. Ikke også? Vi kan jo prøve med 160 for eksempel. Lad os gøre det. Det, der er sjovt, det er, at når man har ventet til det, så virker det som, man forventer et komfur opfører sig. Men som det jo ikke gør, men som man via sin erfaring får det til at opføre sig. Ja. Det er derfor, man skal bruge stove. Det er sådan lidt sjovt. Det vil sige, det vil også bevise over for mig, at det er også en fantastisk temperatur også at stege fisk på, for eksempel. Ja. Hvor man jo gerne vil have den der lidt sprøde, karamelliserede overflade. Man vil jo gerne have stadigvæk, at det ikke bliver voldstegt eller branket eller noget som helst, men stadigvæk er gylden. Der er et spændende område mellem 160 og 185, hvor smør er brugbart. 185, der er det sådan lidt iffy med smørt. Ja. Men hvis der er noget i, hvor der har lidt væske, så kan det godt. Ja. Det virker faktisk ret fint, det her med de her 95 grader. Det kan jeg godt se, fordi man kan jo mærke, at tingene bliver tilberedt. Og har det et meget større vindue, hvor de ikke er overtilberedt. Ja. Og lige om lidt, så er det bruset af, og så står det bare og passer sig selv. Og der kan det godt stå i 10 minutter uden at brænde på. Og der holder du simpelthen bare temperaturen på. Det er jo helt vildt fantastisk. Og der kommer så bare den der karamelduft. Ja. Og lige om lidt, så forsvinder boblerne også, og så står det bare. Det er sådan lidt, man glemmer, er den nu tændt eller ej? Fordi man... Her der vil den bare stikke af, jo. Normalt. Og den finder hele tiden temperaturen, så du hele tiden holder den konstant? Vi har det på... den blå, det er temperaturen, og den gule, det er, du ved, hvordan den står og regulerer på effekten. Ja. Og den plejer at være nøjagtig inden for plus minus en grad. Men skal vi prøve at lægge lidt ned i fedtstoffet? Ja. Synes jeg. Jeg kunne godt tænke mig, at vi prøver måske bare lige for at se effekten af, og med et stykke fisk først. Kan vi prøve at gøre det? Ja. Så har jeg det her torsk, og jeg har faktisk gjort det der, som du selv lige var inde på, det der med de der 55 grader. Jeg har faktisk saltet og sukkeret det her i et døgns tid, og så har jeg så brugt min ovn. Ikke sådan sous vide, men simpelthen bare en ovn på plade med film henover, og så med stegespyd, og så har jeg ramt det på en temperatur på 42 grader på kernen, og så har jeg projiceret ved 44 grader, altså i luften. Ja. Så jeg kalder det sådan en koldbouchering, men det der gør, det er faktisk, at proteinerne sætter sig i fisken, og det får faktisk sådan en meget
Meget lækker konsistens. Ja. Og så kan jeg faktisk bare lige trække stikket af. Trække skindet af, hedder det. Ja. Det gør jeg bare sådan her, lige her til sidst her. Ja, det er en af de ting, man som amatørkok skal vende sig til, hvor lidt fisk skal have. Ja. Det er, når man ser oksekød og uger, og de sikre zoner og alt det der. Fisk, det er noget lavere. Jamen her, og man kan jo se, at det er jo fuldstændig helt gylden og juicy og det hele. Men så nu ser man, om vi kan... Fordi den er jo tilberedt, men nu skal vi jo så bevise, at vi kan bare lave det med en flot stegeflade, og så saftigt stadigvæk. Og jeg synes jo, det her altså, virker jo rimelig behageligt for mig på den her måde, hvordan den bare står og steger på den her måde. Fordi som jeg godt kan lide, det er jo ikke, at når jeg arbejder med fisk, at den er stik på alle lederkanter. Det den ensartede flage på den ene side, og så fornemmer man det her ned igennem fisk, når man smager på den. Ja, det der slog mig først, det var at det der med, at den der ro, der er, at man... Nu står det så, hvad skal jeg lave? Ja, Nå, ja så kan jeg lave en salat. Jamen, det er jo det. Så er man jo i gang med alle de andre ting. Ja. Så gør jeg jo altid det, når jeg tager sparsen op, når jeg har haft det nede, så lige op over i noget koldt vand, så lige det, der hedder, bare lige stop kogningen. Ja. Fordi så... Det vil du så opleve, det er ikke så nødvendigt med det her, fordi det ikke er oppe at koge. Lige præcis, fordi jeg kan godt mærke det på det. Det har virkelig en meget, meget, meget flot konsistens. Har det fået af det her. Det må vi gøre det på her. Det er ret fint, faktisk. Og så skal man ikke stå og pille med plastik og sådan med sous vide. Det synes jeg er dejligt. Ja, jeg synes, det er rigtig fint. Jeg smider lige de her nye løg. Jeg vil også bare lige have det, bare lige at den der råhed, den bare lige bliver fjernet på dem. Ja. Det skal ikke have lige så lang tid som asparges. Jeg er spændt på, jeg har faktisk ikke prøvet at stege fisk ved 160 før. Nej. Hvis man steger laks eller laks med skind, så skal man typisk op på 100 grader. Ja, det skal man. Men man kan se her jo, at den lægger sig fint, laver sig en fin hinde omkring det, ikke også? Ja. Stegning, og det... Jeg vil sige, i hvert fald med torsk på den her måde, så synes jeg, at der giver det meget god mening med den her temperatur. Ja, men... det gør det. Nu sker der det med torsk. Nu kan du faktisk høre det, der skete der. Det er faktisk begynder at smide noget væske. Ja. Fordi nu er vi tæt på kernetemperaturen på den. Ja. Og det kommer så, vandet render så ud i smøret nu, og det er så det, der sker, som måske også gør, at den begynder at brænke lidt. Så kan man faktisk, altså i min verden, nu er jeg så langt henne i stegning, så jeg faktisk er klar til at anrette. Ja. Så gør jeg jo altid det her lille ting her, hvor jeg bare lige vender den om, og så lader jeg den bare lige få lov til at stå og trække i væsken. Ja. Man kan også se på torsken nu, at jeg ved ikke, om du kan få det med på kameraet her, men se, at den slipper i lamellerne, og den begynder også at smide lidt proteinstof ud. Det vil sige, det er æggehvidstoffet fra fisken, der trækker ud der. Ja. Så er den der faktisk. Og så trækker jeg den faktisk væk fra varmen. Og så kunne jeg faktisk, mens der stå og bruge tid på at lave anretning, for så er jeg der. Og jeg har jo ikke været stresset på noget tidspunkt. Jeg bare passer sig selv. Ja, farven bliver utrolig fin jo. Den er meget fin. Nu kan jeg lige krydre den til os, og så kan vi jo lige, så kan du lige prøve at smage, og så kan vi prøve at se, inden vi laver vores lille ret her. Ja, eller om vi skal finde på noget helt nyt. Det er det. Det håber jeg ikke. Nej, den er lækker. Ja. Jeg synes, det er fint det her med, at man kan se, at det er faktisk fuldstændig glasagtigt, ikke også? Jo, den er fin og blød, men uden at være sådan levret, som torsk godt kan være, hvis fuldstændig. Det er men du har jo skorpe. Du har jo for at lave skorpe på den måde her. Ja, meget kraftig smag også. Det bliver sådan meget intenst, og det er også, du har smørsmagen meget intenst, ja. Ja, men ikke... det er jo ikke sådan du ved, der er ikke sådan noget gammel fiskesmag eller noget der. Det er ren den gode fiskesmag og stegeskorpe og smør. Og konsistensen også lige i skabet. Ja. Det klæder den godt, at det ikke er stegt hårdere. Ja, jeg synes, jeg mangler ikke stegesmag. Nej, det gør jeg nemlig heller ikke. Der er rigeligt. Der er rigeligt. Jamen, nu synes jeg, at vi skal prøve at se, om vi kan få en ret ud af det. Nu har du jo demonstreret for mig, at det der smørstegen, det virker. Så nu kunne jeg godt drømme om, at vi både får stegt et stykke torsk, men også stegt de her spar, som vi så fik pocheret her ved 95 gram. Man kan jo egentlig godt kalde det en pochering, fordi det koger uden at koge, men alligevel sådan en tilberedning, så det var tilberedt. Ja. Og som aspargeserne her, jamen, så kunne man sagtens bare tage dem nu, fordi de er jo super, altså, det kan vi jo godt lige demonstrere over for dig, så du er overbevist om, at jeg ikke fylder dig med løgn. Jeg har gået og diskuteret med chefen, om man skal kalde det sangvidt, men det mente han ikke, man skulle. Pochering er fint. De er så søde. Du har sødme, men de er stadigvæk sprøde. Ja. Det er klart, vi skal jo ikke stå og stege en time på dem nu i smøret, men vi skal lige have den der stegte smag på dem til den servering her.
Man kan faktisk godt, hvis man vil stege på skindet, det kunne man faktisk godt gøre. Ja. Jeg synes lidt, når det er sådan, at skindet har fået lidt den der kogning først, så kan det godt blive sådan lidt gummisålagt. Ja, okay. I stedet for, hvis det var et råstyks torsk, vi stik på. Ja. Så derfor vil jeg fjerne den faktisk, på grund af, at og det gør torsken er så heller ikke skåret sådan helt ensartet i størrelsen. Nej. Netop fordi du har tilberedt det først, jo. Lige præcis. Og så sker der jo det der igen, som du fortalte mig før, jo, at den står stille og roligt, bruser op, bruser ned. Og jeg synes faktisk, at det er... Jeg har lært lidt i dag, at faktisk, at det der med, fordi at stege med vallen også, ja. Det giver faktisk det giver noget mere dybde. Ekstra, ja. Det giver meget mere dybde i smørstegningen, end det gør, som vi gør det inde på restauranten, hvor vi sigter vallen fra og kun stege i olien. Ja. Det giver faktisk rigtig meget. Men nu synes jeg i hvert fald, den er til, at vi kan starte. Ja. Ja, så snart vandet er væk, så kan man godt begynde, for ellers så kommer den hurtigt. Hvis den ikke er der, så kommer den hurtigt op. Ja. Og vi lægger også torsken på. Og det er jo sæsonen her, hvor der sker rigtig mange ting, og så har jeg jo taget her noget... jeg har lavet lidt smør med en smule ramsløg i. Blendet smør. Det er smør det hele i øjeblikket, det er meget godt jo. Og så ramsløg, og så en lille smule spinat, for lige at holde farven helt grøn. Prøv at se her, altså det er jo simpelthen så suverænt det her. Med det samme, så de hvide spars tager farven med det samme, uden det bliver for meget, men helt tilpas. Helt tilpas. Det er meget begejstret for. Jeg ved ikke, om du kan fornemme. Det er meget begejstret. Det kan jeg godt forstå. Altså, det er jo fedt. Det er virkelig lækkert, det der. Men heller ikke ret meget mere tilberedt det der. Nej. Så kan jeg godt lige med at fremme smagen. Og det gør, jeg elsker skalotter. Jeg kan næsten ikke lave mad uden løg. Så en lille smule løg på her. Så river jeg sådan lige lidt limeskal, fordi de er jo lune, de lå jo der og hygget sig. Og så her på. Ja, lige for aromaen. Og så lige her med aromaen her med noget. Og så må du egentlig gerne slukke for aspargesne. Ja. Jeg overfladerkrydder bare lige ganske lidt. Men vi havde jo en flot saltet vand med smør, da vi havde på 5 græsser. Så basisen af krydderi, den er inde i den. Ja. Selvom vi er vilde med smør, så må det sådan godt lige komme op lige og blive dubbet af. Ja. Det dufter simpelthen så fantastisk, det her. Ja, det er sådan. Prøv at se den der, som du lige overbeviste mig om, med det der med smørstegning. Prøv at se karamellisering, den gyldne smag, hvor det dufter bare himmelsk. Så har vi her til allersidst de her små springløg, som vi også havde nede i kogning her. Også de lige på det der punkt, hvor man siger, er det rå? Nej, det er det faktisk ikke. Så lige nogle lidt mindre stykker. Og så får de lige lov til at komme ned og hygge sig med torsken. Ja. Det er ikke fordi, de skal have noget sindssygt tilberedning, noget, så de skal bare lige få fornemmelsen af smagen her. Ja. For nu er det ikke sådan, at vi gør en masse i sovs, og det er ret. Men mens det lige sådan står det sidste her, så begynder jeg at lægge aspargesne på herovre. Så lægger jeg aspargesne på. Ja. Det er helt klart en ting, jeg ikke er god til. Det er at få ting til at se pæne ud på tallerkenen. Jeg kan godt få det til at smage, men... Det er det. Jeg kan se æggehvidstof, jeg kan se stegning af der, som jeg gerne vil have det. Jeg trækker fisken op, og så vender jeg den om. Fuldstændig ensartet igen. Ja. Jeg er meget imponeret. Det er godt. Vi er også glade for vores grej. Ganske let. Og du kan se igen, den er lige som jeg gerne vil have det. Ja. Fisken, den trækker fuldstændig op igennem, og den er stegt. Ja, det er der når det er ligesom torsken er begyndt at skille i lamellerne, ikke også? Ja. Så har vi de her små søde ting her. Og det giver sådan lidt syre og lidt balance til det her, hvor aspargesne måske er lidt blødt, og så får vi lidt løg her med lidt bid i, og så var jeg altså lidt vild med det her smør her, så det slipper vi altså ikke for lige at få brugt lidt af. Det gør ikke mig noget. Altså, vi kan ikke få nok af det, men i det her tilfælde her, hvor det ikke er stegt for meget, men stadigvæk har den her elegance her, der er jeg altså lidt vild med det. Og nu har jeg taget lidt, der er jo lidt forskelligt. Der er lidt ærteskud her, der er noget, hvad hedder det nu, lidt løvstikke. Alt sammen noget, som bare, det smager bare af forår. Og lidt koriander også. Koriander er der også med, ja. Det er jeg også personligt ret pjattet med. Det ser godt ud. Det var resultatet i hvert fald, og noget for øjet, og noget for smagen, men også noget med noget smør. Ja, der er ikke noget af det, jeg ikke kan lide. Øjne, det har jeg faktisk ikke smagt.
Forrygende. Nogle gange er man lov til at være heldig. Eller hvad skal vi bare sige? Kontinuitet. Det er det, der virker. Ja. Virkelig dejligt. Med urterne og det hele, der bare spiller sammen med... Ja. Det er så meget, hvor vi er lige nu på året. Retten her, kan man sige. Ja. Retten kan selvfølgelig være laves med pikvar, eller med rødtunge, eller med grillet jomfruhummer. Man kan jo gøre det med mange forskellige ting. Men jeg kan godt lide det der med, at du har sådan et lidt juicy stykke fisk til det her meget volumøse asparges, og så med nogle lidt pikante smage med ramsløgn og de nye løg. På den her tid af foråret, hvor alting det er lysegrønt. Det er dejligt. Det er faktisk meget fint, ja. Fedt. Det var jeg glad for, du dejligt. Du viste. Tak skal du have. Gør jeg gerne.